bro, hvad fanden laver vi her? Hvad du har fået os ud i? Mig? Fuck, du har fået os ud i. Altså, jeg har ikke gjort en hold skid. din kæft. Det er fucking din skyld igen. Fuck dig, bro. Ja, det er Malmø om igen. Du er så dum. Malmø, der solgte du mig Så for fucking meget. billigt. Det her, det er noget helt andet. Nå, drenge. I ved godt, hvorfor vi er her, ikke? Honestly, nej. Men han ved det hele. Mig? Ja. Ved du, hvad du er? Du er en fucking lille mus. Jeg er en mus, så er du fandme en rotte. Du er en rev. En rev? Ja. Så er du fandme en mor. Du er en mink. Det er way out of line, det der, og det ved du fandme også godt. Hør, nu stopper I. Stop. Ja. Vi har videooptagelse af jer, hvor I smutter det ind på skolen, så I kan simpelthen ikke snakke udenom det den her gang. Nana har fortalt alt. Vi har gjort en skid! Hvad er det her så? Fuck!